det er godt at have noget at stå op til. Start tidlig om morgenen, en god morgenkaffe, morgenmad, og så bare gå på arbejde. Det giver meget mening for mig. Altså, jeg er simpelthen glad for, at jeg kunne tænke mig nu andet. Jeg er lidt fortrudt, at jeg ikke startede endnu før. Vi fejrer, at nummer 500 klapmedarbejdere er blevet ansat i Rema 1000. Lige pludselig nåede vi 500, og det er fantastisk at være med til i dag. En klapmedarbejder er en førtidspensionist, som ønsker at komme ud og deltage på arbejdsmarkedet alligevel. Jan, som jeg har tre timer om ugen, mandag, onsdag og fredag, og det passer til ham, og det passer til det behov, vi har til ham. Vi gør det ikke bare fordi vi vil være en rummelig virksomhed. Vi skal se en mening med det, og der er en mening med det. Hos Rema 1000 har vi den her filosofi med, at det er enkelt mennesket, der gør forskellen. Og jeg er mega stolt over, at vi er en rummelig arbejdsplads, hvor der er plads til de her klapjob-medarbejdere, til at vi kan få sat en ramme for dem, så de kan være med til at gøre en forskel i hverdagen. Vi gør en forskel hos dem, men de gør også en kæmpe forskel i vores butikker. Som rigtig elsker at være her, det er en god arbejdsplads, et godt arbejdsmiljø og en god chef. Så jeg er glad for at være her, helt sikkert.